Jeg hedder Thomas Winterberg, og jeg har skrevet historien til denne film sammen med manuskriptforfatter Tobias Lindholm, baseret på et teaterstykke, som jeg også har skrevet sammen med en anden forfatter, der hedder Mogens Rukov. Værsgo. Godmorgen. Er det godt, Ole? Da jeg var barn og boede i kollektiv, der boede 100.000 andre mennesker også i kollektiv. Vores kollektiv var en gruppe akademikere, som tjente ret godt, arbejdede på Danmarks Radio, eller var professorer og den slags, og som egentlig bare lavede en udvidet familie, vil jeg kalde det. Det er noget gyldent, jeg husker fra min barndom, som jeg aldrig vil glemme, og som jeg egentlig længes tilbage efter. Jeg kan sige, at kernen af den her film handler om en familie, der vokser fra hinanden. En ganske almindelig kernefamilie, der bliver til en større familie, og smerten ved, at de giver afkald på hinanden. Er du klar? Er du klar til det her? Ja, det er. Så gør vi det sgu. Ja. Velkommen til kollektivet Interiør. Det her, hvor kollektivet de er samlet. Det er her, vi holder fest. Det er her, vi mødes om morgenen. Altså, det her bord, det er centrum for filmen. Der sidder Thomas. Jeg ser spil, ikke? Det er Thomas Winterberg. Og så snakker jeg lidt sådan her, fordi så virker det som om, at der kører rage i baggrunden. Men det gør der slet ikke. Det er en af hemmelighederne ved skuespil. Trine, Anne Gry, Helene og Julia og Mette Wang. Nu kan vi ikke lige komme ind til vores rum, men det er mig, Fares og Lars Rante. Ulrik! Det er en mand, der kan holde ud at være sammen med en mand herinde. Herovre, der sidder Thomas. Ja. Thomas kunne for eksempel finde ud af, så ser han mig her på monitoren, og så siger han, Milan? Det var perfekt. Hvor fedt er det for Thomas at have mig med hans film? Det kan, altså det vil tiden vise, tror jeg, fordi det kan være lidt knald eller fald. Men det bliver stensikkert ikke en mellemting. Enten så tager jeg det ned, eller også så tager jeg det op. Så synes jeg, at Lars og Milan, at I skal have en skjult dagsorden også der. Altså skuespil er jo i virkeligheden ret vigtigt, at du har nogle andre spillere, som du spiller overfor, som er gode. Han magter ikke de der sådan svære, komplicerede, følelsesmæssige ting. Nej. Hvis du ikke har noget at reagere på, så kan du heller ikke gøre det godt. Don't act, react. Han er ikke særlig god, Magnus. Han er helt klart kommet til succes for hurtigt. Jeg giver mere stof til eftertanke, hvor de andre bliver nødt til at pensle det ud. Det er ikke fordi, der er mere dybde i det her, end hvad jeg ellers har lavet. Der er bare flere penge. Men altså, kollektivet, det ligger jo i Hellerup. Hvor? Nej, hvor grineren. Vi er slet ikke i Hellerup alligevel. Vi er et filmstudie. Kostymeafdelingen. Det er Ulrik rolle her. Der er til flere årstider og dage og jul og højtider. I virkeligheden pisse uhyggeligt setup det her. Altså hvis jeg forsvandt i togen også. Men det er bare det der hedder en backdrop. På dansk hedder det baggrund. Gud, har jeg ikke mere det her. Hvis du ikke har nok strenge at spille på, så kan du putte farver i tøj og spille i alt muligt andet og putte musik på. Og så er der nogen, der fungerer pisse godt i det samme sæt tøj, uden brug af næsten musik eller andre virkemidler. Altså, jeg har jo været med i Kvinden i Buret. Han gjorde en stor og meget vigtig rolle i Kvinder i Bordet. Som Daniel Hale på et billede. Det kan kun en skuespiller gøre. Ulrik har på et tidspunkt sagt, efter at han også har hørt Thomas sige det, at det var direkte inspirerende til læseprøverne sammen med mig. Altså jeg har hørt folk har snakket. De synes det er godt. Vi sidder og laver et interview. Altså. Med hvem? Med mig. Hvorfor? Fordi det er pisse interessant, at Thomas har valgt mig til den her film. Bah! Jo,
Jeg ved ikke, hvad fanden, om det var Lars Rante, eller Ulrik Thomsen, eller Trine Dyrholm, der sagde, at jeg er Danmarks Mark Wahlberg. Jamen, jeg har fået den store ære, at jeg har fået lov at være frisør og make-up-artist på Thomas Vinterbergs nye film her, Kollektivet. Udfordringen ved, at det netop er en 70'er-film. Der skal være en masse research-arbejde på, at det bliver tidsperiode rigtigt. At alle skuespillerne, alle statisterne har rigtigt hår, de har rigtige briller, de har rigtig make-up. Har du din egen lipgloss? Nej, den må ligge i... Jeg bringer en masse ting med til den her film her, i hvert fald af mine minder. Jeg var jo masser af skole- og ungdomsklub-kærester, jeg havde på det tidspunkt der. Og jeg kan jo godt huske, hvad for noget hår, som pigerne havde dengang. Og der ville jo være nogle nøgenscener på filmen. Og det nu var 70'er, så skulle der ligesom være hår de rigtige steder. Og er der noget, jeg har forstand på, så er det at sætte topier på rykker på længere nede. Jeg er kommet i mange kollektiver som barn, og sådan var det. Vi havde sådan noget tøj her på. Så jeg husker meget sådan noget med, at man var til demonstrationer, og man var i Fælledparken, og man var ude og høre beatmusik, og folk dansede rundt og var flippet. Jeg kan huske, at jeg har været med til at gå fredsmars, og jeg kan huske, at jeg var på ølejr. Altså, hvis jeg helt ærligt, synes jeg faktisk, 70'erne er en virkelig klam tid. Og når vinduerne får sådan noget brunt glas, og folk holder op med at gå i bad. Hampeplanter, røde faner, dinglepik, fællesang rundt om et bål. Jeg forsøger at komme forbi den kliché, og har faktisk lavet en liste over ting, som ikke må eksistere. Da jeg så Trine sidde i det der TV-avis-sæt, fik jeg den fornemmelse af, at det kaldte tilbage, og det giver sådan en form for eko tilbage til en erindringsmulighed, som er fascinerende.